Flot. Fin aften, mand. Ja, de, ja, de skulle til at stikke. Ja, det var hun. Nå, så har du nået din klovn. Det er så også et 90-tegn, skal jeg lige sige. Ja. Men det der... kan hun også godt køre op. Bare. Ja, ja, ja. Der kan de ikke noget. Det er lagt med alle, ser de vilde ud derom. Nå, ikke med hegn, de springer over. Ja så, de små nusler. Går det? Susanne, det er OK. Jeg tror ikke på, at de kan finde på at hoppe over nu. Det tror du ikke. Nej. Nyhedens interesse er slut. Hvad skal vi vide? Du er en masse. At du får en... Nej, men nu er brændt så rigtig meget tid, men det er bare fra november, det er det sidste. Hun er brændt så rigtig, rigtig meget tid. Hvad er kondor? Nu er træt. Hvor var han valgt bund og ben? En film fra 75. Robert Redford. Og Luca, nå, du er ved at fylde ud. Der er søde. Der er mindst et par stykker derinde. Hvad?